Hej folkens, og velkommen til endnu en Vis mig dit vand, eller Vis os dit vand. I dag der er vi taget til Sjællands Odde. Vi skal fiske noget kyst. Jeg har sat Martin Fabricius i stævne, som har et sommerhus herovre, som har fisket det i rigtig, rigtig mange år. Det er noget vildt og noget voldsomt vejr. Vi glæder os utrolig meget. Vi er kommet ud på pladsen. Nu skal vi til at fiske. Så velkommen til Vis mig dit vand. I dag fisker vi Sjællands Odde. Hej folk, så er vi her. Martin, er du klar? Helt vildt. Det er delet ned med os. Jeg har glædet mig utroligt meget til den her dag. Og det er jo sådan med de her Vis mig dit vand, at det er jo noget, vi har planlagt igennem lang tid. Så det er vi snakket om et års tid, det her. Ja, lige præcis. Og så har vi lagt det i lang tid i forvejen. Så i dag der er vi kommet til Sjællands Odde. Vandet ser mega, mega fedt ud. Jeg har aldrig fisket før, jeg glæder mig meget. Men forholdene, Martin, hvordan er de? Jamen, vi er udfordret lidt af, at der er voldsom vind, men den er heldigvis i den rigtige retning. Så vi skal lede efter noget vand, der ikke er helt fladt, men også undgå at blive kastet op i de helt store bølger og de store kastevinde. Ja. Ja, det regner jo sådan nogle ting her fra formiddagen. Så det skulle blive 15-17 sekundmeter senere i løbet af i dag, og lidt regn og sådan nogle ting, men sådan er det. Ja. Vandet lige her ser mega, mega spændende ud. Jeg glæder mig enormt meget til at komme i gang. Så skal vi ikke bare hoppe i det? Jeg skal ikke bare... Skal du vise mig dit vand, Martin? Ja, lad os gøre det. Jeg glæder mig til at se det. Gør os. Så har vi lige prøvet at fiske af her på Æbelykke. Det er sådan en stor æbelykkepynt. Man kender mange parkerer måske om på den anden side af den. Vi har fisket her i det lidt rolige bagvand, hvor der er et stort plateau med masser af rev og revlebund med forskellige blærtangsbuske og store sten. Der er et stræk hen langs den gamle købmand og noget, hvor der er nogle små høfter og noget, som lige skal have et skud. Det er hurtigt fisket af, men det kan godt holde for nogle fisk. Vi har en hel dag, jo, så det er jo det. Vi giver den gas, og så ser jeg så meget som muligt vand. Jeg synes, det herude det er jo virkelig spændende. Det er super spændende, og det har givet flotte fisk igennem årene, så synes jeg altid, det er et forsøg værd. Og tit så kan man også gå lidt her i ro om i baggrunden. Nu kommer der en lille hund, men det er meget fredeligt. Det er ikke så tit, man går sådan på pladser, hvor der bare lige meget hvor langt man så indkigger ud, så er der bare mørk bund. Det kan noget. Det er fedt. Store sten, og jeg er helt vild med det her. Det er, ja, det er fedt, fedt stræk, det her. Jeg sejlede over nogle gange i båd og konstateret, at der ligger sten på størrelse med kummefryser derude. Ja. Altså, der ligger virkelig nogle spots derude, som må holde nogle fede emner. Klart. En fed plads. Ja. Mega fed plads. Nu må vi videre. Ja. Andele.
Jamen, tak Martin, det var fantastisk. Det er faktisk den første fisk, vi fanger på en vis med dit vand. Så vi har ikke fisket ret lang tid. Vi har været fisket halvanden time eller sådan noget der. Vi har set et par fisk i overfladen og sådan noget. Så, så de er her nu. Nu er det sgu med at få givet den gas. Martin havde også lige en kontakt på svævormen. Og så fik jeg den her fine, helt blanke fisk på, ja, på hvad ellers? På høtyven selvfølgelig. Den alle steds nedværende. Og giftige reje her af Troels Holstein. Som vi jo lige har fået nakkerne tilbage på lager. Så nu er der ingen undskyldning, hvis du mangler at have nogle høtyve i din boks. Afsted. Så var der også en til mig. Det var dejligt. Så det ikke kun er Daniel, der kan prale. Jeg gik lige tilbage og startede på det lille rev, vi fisker på. Og netop som jeg passerede der, hvor vi fandt stimen i første omgang, så lykkedes det at finde fisk igen. Så det var dejligt. På høtyven, godt nok uden gummiben, lidt amputeret. Men, må man godt det? Det er rent blasfemi, men det virker åbenbart. Det er godt guidet. Det er det vigtigste guide. Hvis man kan guide, så giver en cheeseburger, Martin. Det kan vi lide. Martin, så fik du guidet os til noget god frokost. Det er også dejligt. Det skal jeg også til. Hvor er vi henne nu? Nu er vi taget til Yderby. Vi er taget lidt længere ud på odden. Mest af alt også, fordi vinden er ret voldsom, og vi må søge nogle af de steder, hvor der er lidt højde på. Her har vi vi har et stort fald ned her, så der kan vi komme til at gå i nogenlunde læ derudad. Det er en plads med varieret bundforhold, og lad os se, om vi ikke også kan finde fiskene. Der er masser af vand at få dækket af. Ja, fedt. Hvad er det for en type bund? Jamen det er blandet. Der er noget sandbund her, men der er også nogle stenrev, og så er der nogle store blærtangsbælter, vi kan være heldige at finde fiskene på. Der er også lidt derhen af nogle høfter og nogle badekar, som vi kan se, om vi kan finde dem samlet i. Her om foråret, der er det i hvert fald nogle gange, at de er meget koncentreret, ja. Så det gælder om at få dækket noget vand af. Ja, lige præcis. Det er også det, vi har gjort i dag. Så simpelthen for det første også for at vise jer derude nogle forskellige pladser. Vise mig nogle forskellige pladser, og Stefan. Men også for at få skudt en hel masse forskellige pladser, få fisket en masse forskellige vand for at finde fiskene. For det er nemmere for dig at finde fiskene, end det er for fiskene at finde dig. Ja, og man kan sige, det er jo en del af forårsgamet, at fiskene er ret koncentreret. Og... Ja. Og vi oplevede også, at der kan være stimefiskeri, så, ja. Så nu må vi ned og se, om vi kan finde en stime eller to her. Det kunne da være fedt. Det kunne være mega fedt. Nu er solen også kommet frem, så ja. Nu er vi klar. Nu er vi klar. Fedt, lad os give den gas.
Jeg har taget Daniel og Stefan med til Sjællands Odde, fordi det er noget af det kystvand, jeg faktisk dyrker mest, selvom jeg også bor i Aarhus. Min familie har haft sommerhus herovre i, ja, hvad er det, snart 25 år. Og jeg er kommet her, siden jeg var barn. Jeg har fisket krabber her, jeg har fanget min første hornfisk her og så videre. Så det er et sted, der fylder meget for mig, og hvor jeg efterhånden, som min interesse for lystfiskeriet tog til, virkelig har mulighed for at udfolde noget spændende kystfiskeri, og det er derfor, vi lige er herovre at filme i dag, for at prøve at forhåbentlig inspirere andre til at svinge forbi og få nogle gode oplevelser på kysten. Jamen, Sjællands Odde er specielt ved, at det er jo en lang, smal odde, det er i sig selv lidt der typisk jo. Der kan tit være rigtig stærk strømforhold. Det er på den side, hvor vi er nu, og hvor jeg fisker mest. På Kattegat-siden er der tit vind og ting, som gør, at kyststrækningen forandrer sig meget. Der er meget sandflugt her henover. Særligt dernede foran, hvor vi er sommerhus i Overby, er der tit ændringer i bundforholdene, fordi at der simpelthen bliver kastet rundt med de her sten og sanddynger. Så det er et meget varieret bundforhold derhenad. Der er både badekar, der er ræve, og der er store stenområder og også sandede områder. Så det er virkelig varieret bundforhold. Og så er der selvfølgelig rigtig mange kystpladser, som nærmest ligger som perler på en snor med Gniben som første punkt, og så helt til Klint i nord. Der kan man virkelig finde nogle forskellige spots derhenad, som er meget forskellige, og hvor fiskeriet er meget varieret og anderledes. Så det er super inspirerende sted at fiske, og man kan næsten altid finde noget, hvor vind og vejr det går op i en højere enhed, så man kan dyrke sin hobby. I forhold til grader, jeg bruger her, så går jeg i dag. Nu blæser det også en del med en klasse 7 Winston Air Salt. Det er en forholdsvis kraftig kyststang, kan man sige. En hurtig stang, som kan klare selv den vind, der er i dag. Og det er egentlig også, fordi der tit er hård blæst på den ene eller den anden side herovre. Rigtig rart at have en stang, der ikke er overdimensioneret, men som kan tåle det der lidt åbne og vilde vejr, som det tit er på yderkysten. Jeg fisker med en intermediate line, og det gør jeg, fordi at det kan bryde lidt igennem bølgerne, så jeg føler, at jeg har sådan relativt direkte kontakt til fluen, når jeg trækker ind. Så det er det line setup, jeg går med, og det er bare sådan Volantis VF-line, jeg fisker med. Og et Nautilus XL fluehjul, let vægt sæt, men stadigvæk med noget gods i og noget power, så jeg kan stå imod den kraftige vind. Det her, det er et glimt ned i min kystboks. Lige nu stikker der sådan et par fejserer ud her. Det er egentlig også nogen, jeg lige har fået stukket i hånden her til morgen, fordi at jeg ikke lige selv havde fået bundet nogle børstorms-imitationer. Den her, den er våd. Den havde jeg kontakt på tidligere på en af de andre spots. Og børstormene sværmer lige nu, og derfor så er det selvfølgelig optimalt at have dem med i æsken. Jeg synes, de er irriterende og fylder lidt meget i æsken resten af året, så derfor så bliver de oftest pillet ud igen. Ellers så, hvis man starter op på den øverste række her, jamen så er det små tanglus og tanglop-imitationer. Der kan være ekstremt mange tanglus og tanglopper i vandet her, så jeg fisker rigtig meget med de her små lus-imitationer. Og det plejer faktisk at være rigtig effektivt. I vinterhalvåret især, men som helårsflue bruger jeg meget den her Pink Hole Demon, som er sådan en ny fortolkning af en klassiker, Big Hole Demon. Så ligger der lige en enkelt skumbil her. Det er fordi, jeg kan simpelthen ikke være på kysten uden lige at have en skumbil i æsken til de dage, de aftener, det rolige vand, hvor det skriger på, at der skal et eller andet op på overfladen for at sætte gang i tingene. Så har jeg nogle forskellige fiskeimitationer, nogle kutlingeimitationer eller nogle hundestyleimitationer. Klassiske kobberbasser, jeg har noget blåt og sølv her, der er jo masser af fisk, tobiser og sild og alt muligt i vandet herovre. Jeg fisker også meget med de her cutthroat kutlinger eller sådan noget i den dur. Det er jo bare noget hjemmebundet noget det her, så det er vist ikke et helt autoriseret mønster, men ellers så er vi tit over i sådan noget rejer og mysis. Jeg har forskellige genre af det. Det er faktisk noget af det, jeg også styrker en smule herovre, fordi
selvom det er noget tyndt chaus det her, og det ikke ser ud af meget, så kan der bare være rigtig meget mysis på menuen. Nogle dage har jeg været nede og fisk hernede, hvor vandet næsten er mælkehvidt, fordi der er så store samlinger af mysis inde på det lave vand. Og det er altså noget, havøren den mæsker sig i, så det er et fint mønster at have til de dage, hvor fiskene er svære. Så er der selvfølgelig sådan nogle sandfarvede rejer. Der er også nogle af de høtyve med gummiben og lidt mere afdæmpet, hvis der ikke skal være så meget spræl. Sådan helt traditionelle pattegris og den slags pink rejer har jeg lidt af. Og så har jeg en håndfuld forskellige tobis imitationer. Og det er jo fra nu af, altså vi er her i slutningen af de kolde måneder, i starten af foråret. Og så hele sommeren, der er det altså bare tobis mekka herover. Så jeg har egentlig, synes jeg selv, til de forskellige fødeemner, de forskellige årstider, egentlig prøvet at lave en klassisk helgardering på alle poster. Og så i dagens anledning også med de her forskellige børstorms imitationer, fordi at jeg var herover for en uge siden og fik en havørred, som jeg hjemtog og åbnede maven på og konstaterede, at der var en helt knytnæve stor mængde af børstorm, selvom jeg fangede den på en fiskeimitation. Så er vi kommet ud til Gniben, eller så tæt på, som vi nu kan komme. Der er et militæranlæg her bag ved os. Selve pynten eller spidsen, Gniben derude, gemmer sig ud bagved. På grund af den militære situation i Ukraine, kan vi så ikke komme helt ind. Det er lukket ned for offentligheden i en rum tid. Det er lidt ærgerligt, fordi der har vi som lystfiskere haft rigtig, rigtig godt fiskeri gennem mange år. Men hele området her på den anden side af hegnet må vi gerne dyrke. Og det ser godt ud hele vejen. Virkelig godt fiskeri. Ja, det ser virkelig godt ud. Det er stadigvæk super relevant at slå et smut her forbi og bruge noget tid. Der er bare hele vejen hen fra en parkeringsplads, der ligger langt derhen. Der er bare mørk bund og store sten, og det ser virkelig giftigt ud. Ja. Jeg glæder mig til at fiske det her, Martin. Den plads her, den bliver kaldt Skillerhuset. Det vi ser jo derhen, det er det, man kalder Forfolden. Det er populære og kendte pladser for en oddenfisker. Et andet godt fiskeri, som så heller ikke kan lade sig gøre, primært på grund af vinden i dag, det er det fiskeri, der er på modsatte side her, hvor Gniben også er rigtig, rigtig spændende med nogle store blæretangsbuske og nogle små høfter, man kan dyrke. Men det kan slet ikke lade sig gøre, den vind, vi har her. Nej, så vi har 16 sekunder mere nu, eller sådan noget. Ja, så vi er heldige nok, at vi kan stå her i nogenlunde læ og få lidt fralandsvind, der rigtig kan strække vores forfang, så vi ser dygtige ud. Og så må vi se, om vi kan være heldige at overliste en fisk eller to. Ja. Nu skal vi ned og prøve. Nu skal vi ned og prøve. Her også. Jeg glæder mig, det ser fedt ud. Det er godt. Kaniben. Ej, det er lidt ærgerligt, fordi det er faktisk et sindssygt sjovt sted. Altså, hvor to farvande mødes. Ja. Der kan være så vanvittig strøm på det vand der. Det fatter man slet ikke. Martin, skal vi skifte plads, eller hvad siger du? Nu har vi fisket, hvad, 300-400 meter? Ja, sådan noget i den stil. Og det er jo ikke meget, men der var ikke noget, og det er en af de pladser, hvor at hvis de er der, så plejer de som regel at komme ret hurtigt. Ja. Der er masser af vand, man kan dække af, og også bør dække af, men vi synes måske nok, at overfladen er ved at være lidt for rolig og flad her, så paradoxalt nok, så vil vi gerne ud og finde lidt vind. Det burde ikke være svært i dag, ja. Så nu skal vi lige finde noget, hvor der er tilpas med vind. Ja. Og hvor vi kan finde lidt mere turbulent overfladen her. Det er næsten blank vand her men, i Frederiksvind. Men du havde et godt bud, ikke? Åh, jeg har et godt bud. Nu prøver vi. Så nu skifter vi plads igen. Både for at få set noget mere vand, men også for at se, om vi kan finde noget vand, der ser lidt mere rigtigt ud. Er du klar? Yes, lad os gøre det. Sted og sted. Når det så er sagt, så har jeg fanget tæske mange fisk i sådan noget vand herovre. Fordi okay. Det er tit meget enten eller.
det der, det er nok det ringeste sted i hele, på hele øjen og vade, det derude. Fordi, jamen det... Det siger ikke så lidt, for det er mange steder her, der er svært men det er bare sådan nogle, håndboldstore sten. Ja. Og så er der sådan nogle mega lange blæretangsbuske, som mine fødder, alt spikes, eller hvad hedder det, gravel guards, alt sidder bare fast i det der. Jeg står derude og krampe fuldstændig, fordi så står du sådan med dine ankler fuldstændig retarderet vinkel, ja. Og bare helt smadret i benene. Ja. Og så samtidig med, at der nogle gange er virkelig strid vind og strøm, hvor der bare står og presser dig. Det er virkelig godt, det der. Ja, man dødsskøjter en gang imellem rundt mellem de sten der, og så satser på, at man lander et eller andet sted og står fast. Jeg har aldrig, 7-9-13, jeg har aldrig været helt under, men de steder har været tættest på. Det derovre, og det værste er, at det er tit for sådan en 30-40 cm dyb vand, men altså, det er bare så glat. Man behøver heller ikke komme helt under Martin for at blive helt gennemblødt. Nej, det er også rigtigt. Altså, jeg har været nede sådan, så det kun har været, man sige, hagen og op efter, der ikke har været under vand, men, og så er der jo vand i vaderne. Men der er det værre ude på den næste pynt, den er virkelig, virkelig led. Der er sådan nogle deciderede huller, hvor man kan træde. Det var det, du snakkede om, da vi gik om på den anden side der. Ja, jeg var der sidste forår med Hjelvig, og hvor lige pludselig kigger bare, så flyder der bare sådan en Patagonia kasket ind af der, og han er bare under, altså han er helt under. Nå Martin, så vil vi høre noget til der, hvor jeg tror, jeg skal til at sige tak for i dag. Ja, det har været en god dag. Men, det har været en rigtig fin dag. Lidt udfordret af en hissig vind. Ja, men det er jo, altså, det er jo forår, så man kan jo ikke, altså det er jo fiskeri, men det er jo ikke fangeri, så man kan jo ikke gerne. Nej, det kunne lige så godt have været snestorm. Ja, det kunne det faktisk lige så godt. Så på den måde er vi velsignet, og vi har da fået fisk hver især. Ja, lige præcis. Fået en hver, og så har jeg smidt en mere, du havde en kontakt til os. Ja. Og vigtigst af alt, jeg har fået set noget fiskevand, eller både mig og Stefan har jo faktisk fået set noget fiskevand, vi aldrig har set før. Mm. Det er noget fedt vand, I holder jer herovre på Sjælland. Det er ikke så tit, jeg er herovre fisk. Nej, det er meget varieret. Ja, meget. Det vinder om alt fra det yderste af Djursland og så til noget inderfjord nogle steder. Ja, lige præcis. Ja, spøjs sammensætning med mange forskellige typer bund og... Ja, jeg er enormt vild med, at der er så mange store sten og sådan nogle ting her. Ja. Det er noget fedt og noget barsk kyst, og der er også noget dybt vand, og der er sgu alt muligt forskelligt. Det er fascinerende, fascinerende område. Det lugter lidt af store fisk en gang imellem. Det er meget fedt. Ja, helt. Så, men i dag var det lidt tof i vinden og bølgerne, men sådan skal det være en gang imellem. Så må du bare invitere mig over igen en anden gang, Martin. Det er jeg jo ikke andet for. Jeg kommer gerne i hvert fald. Det er en aftale. Jamen, skal vi ikke sige, at det var det for nu? Jo, lad os gøre det. Tusind tak for dig, Martin. Vi ses jo nok igen, om ikke sådan alt for længe. Til alle jer derude, vis os dit vand for denne gang. Mm. Sjællands Odde, spændende sted. Jeg er rigtig, rigtig godt kunne tænke mig at komme tilbage til. Ja. Der er rigtig, rigtig mange fede pladser. Pladserne ligger ret kort mellem hinanden. Der er mulighed for at fange en ordentlig bunk fisk. Ja. Og ja. Det er bare med at komme ud og prøve kræfter med det. Det er bare med at komme ud i, ja, ud i bølgen blå og fange en blank. Ja, der er gerne for. Så tusind tak, fordi I kiggede med. Knækker mig. Knækker mig. Thank you.